Skrivekrise, efterårsvejr, mørkt udenfor. Det lyder som en dårlig kombination, og det er det også. Men nu skal du høre, at der er rigtig gode råd til dig, hvis du går i stå med din bog, og det er det, vi skal tale om i dagens udgave af Forfatterfredag. Mit navn er Lene Dybdahl, og i den her video, der giver jeg dig 10 tips til, hvad du skal gøre, hvis du går i stå med din roman. Rigtig hjertelig velkommen til Forfatterfredag. Så for det første, hvis du er gået i stå med din bog, så er det helt naturligt. Vi oplever alle sammen at gå i stå på et eller andet tidspunkt, og der kan være forskellige årsager til, at man går i stå. En årsag, som jeg selv har oplevet, det er, at jeg simpelthen har lavet et meget komplekst plot, og det gør det svært for mig at overskue, hvor jeg nu skal hen af. Men andre årsager kunne også være, at man måske mister gnisten for sin bog, eller man ikke synes, at man kan komme op med en idé på, hvordan den nu skal udvikle sig videre. Og uanset hvad der er grunden til, at du er gået i stå, så skal du se med i den her video, for jeg kommer lige straks med de 10 tips, som jeg tænker kan få dig videre i din skriveproces. Det første tip, det er, at du skal minde dig selv om, hvorfor det er, du har valgt at skrive den her historie. Fordi ved at du minder dig selv om det, så får du nemlig formålet frem. Du får selve din motivation tilbage. Det er ikke sikkert, at du lige får motivationen tilbage, men du får den i hvert fald i talesat. Og det er jo vigtigt, så du ved, hvorfor er det egentlig, du sidder og knokler med den her bog. Så det er det, du skal spørge dig selv om som det første. Hvorfor har jeg valgt at skrive den her bog, og hvorfor er det vigtigt, at den udkommer, hvis det er det, du går og drømmer om, at den skal gøre. Tip nummer 2, det er, mind dig selv om, hvad grundideen var. Og det er altså lidt noget andet end din motivation. Grundideen, det kan være den tanke, du fik den dag, at du fik lyst til at skrive netop den her bog. Ofte så er det sådan, at man måske kan se en scene for sig, for sit indre blik, som man tænker, det her det kunne blive til en bog. Og hvis du prøver at få skrevet den scene ud i hele sin udstrækning, altså den scene, du måske glæder dig allermest til, så er du godt på vej til at genetablere din begejstring for din bog. Så mit tip nummer 3 ligger lige i forlængelse af det her, det er nemlig, skriv den scene, du glæder dig til at skrive, også selvom du ikke er kommet til den endnu. Vi behøver ikke alle sammen at skrive en bog fra A til Z. Det er okay at hoppe lidt rundt i kronologien, hvis det er, at man får motivation ud af den mest spændende scene. Så kom i gang med den. Det var tip nummer 3. Tip nummer 4, det er, nu har du skrevet den mest spændende scene, som du havde glædet dig til. Hvad sker der før den her scene? Ofte så kan det være meget svært at finde ud af, hvad der skete lige efter en scene. Men hvis du har gået så meget i stå, at du ikke rigtig kan komme videre end den her bonusscene, eller din guldscene, eller hvad man nu kan kalde den, så prøv at spørge dig selv, hvad skete der lige før det her? Altså, det kunne være, at hovedpersonen har været i gang med en fægtekamp i din favoritscene. Okay, hvad lidt op til den her fægtekamp? Hvor befandt hovedpersonen sig lige før? Det kan være en rigtig god fantasistarter. Så det var tip nummer 4. Tip nummer 5, den er sådan lidt utraditionel, for det handler slet ikke om at skrive. Det handler om, at du skal gøre noget andet med din krop, end det du plejer at gøre. Eller i hvert fald noget andet med din krop, end at sidde foran computeren. Så det kunne være at gå en tur ude i naturen, og lade dig inspirere af fuglefløjt og træer, eller blæsten i håret, eller en flot udsigt. Det kunne også være, at du skulle tage dig et bad. Det er et tip, jeg lige har fået inde i det fællesskab, vi har på Facebook, som hedder Forfatterforum. Var der en, der skrev, at han gik altid i bad, når han var gået i stå med noget, fordi så fik han nogle gode idéer, når han stod derude under bruseren. Og jeg har faktisk lige selv prøvet det, og det er rigtig effektivt. Så det er også et godt tip. Altså gør et eller andet, som stimulerer din krop, fordi det kan være med til at sætte nogle nye former for tanker i gang. Tip nummer 6. Prøv at skrive i hånden. I den her moderne tidsalder, hvor vi får nye sanseindtryk fra computeren konstant, så kan det være en udfordring at dressere ens hjerne til ikke hele tiden at reagere på de der elektroniske impulser. Trangen til at gå ind og tjekke Facebook, eller tjekke mails, eller tjekke nye videoer på YouTube, det er jo et okay. Men alle de her distraktioner, vi får fra de sociale medier, de kan være med til at forstyrre vores hjerne i sådan en grad, at man ikke er særlig god til at koncentrere sig. Så prøv at slukke computeren og starte med at skrive i hånden. Ofte så er det sådan, at når du kommer ind i et flow i hånden, sådan har jeg det selv med den bog, jeg er ved at skrive på nu,
så får jeg skrevet nogle sider i hånden, og når jeg så skriver dem ind på computeren, så har jeg den fordel, at ikke alene skriver jeg mine notater fra den håndskrevne skrivestation ind, jeg kan også redigere lidt undervejs, så det faktisk bliver endnu bedre, eller jeg kan få nye idéer, fordi nu har jeg ligesom noget, jeg kan holde mig til, og noget, der kan holde min koncentration, og så kan jeg udbygge de idéer, når jeg skriver det ind på computeren. Så det er et godt tip at skrive noget i hånden. Tip nummer 7, den har lidt med det samme at gøre. Den hedder læg telefonen væk i en periode, eller læg den ind i et andet rum, når du skriver. Jeg er selv meget på de sociale medier, som mange af jer godt ved, og jeg har svært ved at lade det ligge, når jeg er i gang med noget andet. Så mit tip det er simpelthen, at hvis jeg sidder inde i stuen og skriver, så ligger min telefon ude i køkkenet. Fordi så kan jeg ikke lige gribe ud efter den, hvis jeg kommer til at kede mig. Og det er jo det, vi bruger tit telefonen, når man keder sig. Og faktisk så er det en dum idé, fordi det er godt at kede sig, og det får man nye idéer af. Og hvis man ødelægger sit idéflow fra kedsomheden med at kigge på telefonen, ja, så går man i stå. Så læg den ud i køkkenet, eller læg den i et andet værelse, så du ikke sådan med det samme kan gribe ud efter telefonen. Det var tip nummer 7. Tip nummer 8, den handler om visuelle indtryk, og den modsiger måske en lille smule tip nummer 7, men man kan jo tage den på forskellige dage. Fordi tip nummer 8, den handler om gå på Pinterest og finde inspiration. Skal du for eksempel skrive en fægtescene, og det er altså bare et eksempel, så prøv at søge på fægtning på Pinterest, eventuelt på engelsk, så du finder nogle billeder, der visualiserer det, du skal til at skrive om. Skal du til at skrive om et søslag, så gå på Pinterest og søg efter illustrationer af et søslag. Eller skal du til at skrive om et flystyrt, så gå på Pinterest og prøv at se, om du kan finde billeder, der illustrerer det. Fordi det giver dig noget rigtig godt visuelt materiale at arbejde med, som kan give næring til dit sprog. Så det var tip nummer 8. Tip nummer 9. Forklar din mor, din partner, din redaktør eller en god ven, hvorfor du er gået i stå. Og hvorfor er det en god idé at forklare om, at man er gået i stå? Det er det, fordi at så bliver det mere konkret, også for dig selv. Hvad er grunden til, at du ikke kan skrive mere lige nu? Og når du bliver ultra specifik på det, og ligesom kan få det anskueliggjort for den, du taler med, så bliver det lettere for dig at finde en løsning på problemet. Tip nummer 10. Sig til dig selv, at det er okay at skrive noget lort, så længe du skriver. En af grundene til, at jeg selv var gået i stå med min bog, det var, at jeg begyndte at redigere undervejs. Fordi jeg tænkte, at det ville spare mig noget tid i redigeringsfasen. Og det var en stor fejl. Det skal man slet ikke gøre. Og det gjorde sådan, at jeg faktisk var lidt bange for at skrive videre, fordi jeg hele tiden havde de der kritiske redaktørbriller på, hvor man er kritisk over for hver enkelt sætning, og man er kritisk over for selve kapitlet, om det nu er godt nok. Og det er slet ikke nu, vi skal have redaktørbrillerne på. Så hvis du er gået i stå, fordi du er for selvkritisk, hvilket rigtig mange forfattere kan have en tendens til at være, så prøv at lægge redaktørbrillerne af, og så prøv at skrive noget, selvom du egentlig synes, det er noget lort. Fordi hvis du får skrevet 3 sider, så kan det godt ske, at de 2 de bliver redigeret væk, når den endelige bog skal til at udkomme. Men så fik du skrevet en god side, hvis du kan følge mig i det. Så vær bevidst om, at du gerne må skrive noget lort, så længe du er i den her skrivefase. Så kan det altid rettes til bagefter. Så det var mine 10 gode tips til dig, som er gået i stå med at skrive. Og de er i stor grad baseret på, at jeg lige selv har været i gang med en stor skrivekrise, hvor jeg ikke fik skrevet særlig meget. Og mange af de her tips har jeg selv brugt i mit eget forfatterskab, så jeg håber, du kan bruge dem. Hvis du kunne bruge dem, så skriv en kommentar under videoen. Og hvis du ser den her et andet sted end på min blog, som hedder lenedybdahl.com/forfatterblog, så vil jeg bede dig om at gå derind og skrive en kommentar under videoen. Fordi så får vi det samlet alt sammen på et sted. Det er også inde på min blog, lenedybdahl.com, at du kan tilmelde dig mit nyhedsbrev. Der giver jeg løbende gode tips til forfattere og forfatterspirer, så hop ind på lenedybdahl.com og tilmeld dig med et nyhedsbrev og skriv en kommentar under videoen. Jeg vil selvfølgelig også meget gerne se dig på de sociale medier. Jeg har lige oprettet en ny Facebook-gruppe, som hedder Forfatterforum, for skriveinteresserede, for forfatterspirer og forfattere, hvor vi hjælper hinanden og støtter hinanden, og der er en rigtig god og positiv stemning derinde. Så hvis det er noget for dig, så hop ind på Facebook og søg på Forfatterforum, så skal jeg sørge for, at du bliver lukket ind i vores fællesskab. Hej hej!